Det, vi har kaldt vores arbejde med at udvikle organisationen, det er jo et spørgsmål. Er vi gearet til fremtiden? Og svaret, det kunne jo godt være ja. Og så var vi færdige. Og jeg vil sige, svaret er faktisk tæt på ja. For hvis der findes en organisation, der kan bruge de muligheder, der for eksempel helt aktuelt ligger i A20, så er det os. Muligheden i aftalen, den kræver jo, at vi aktivt bruger de indflydelsesmuligheder, der er. Og ja, det kan Danmarks Lærerforening som samlet organisation. Vi har generelt indflydelse lokalt. Vi er til stede i alle kommuner og på alle skoler. Der står respekt om jeres arbejde ude i kommunerne fra andre fagforeninger, fra politikere og ikke mindst fra medlemmerne. Det viser vores medlemsundersøgelse. Og for at det ikke skal være løgn, så er vi også gode til at spotte, hvor vi er mindre stærke. Og det kræver jo også styrke at kunne det. I mange kredser der er man helt åbne med, at opgaven med at understøtte tillidsrepræsentanterne i deres arbejde på skolerne, den kan blive så stor, så der skal hjælp til, og den kan løftes godt. Og I skal jo kunne hjælpe jeres tillidsrepræsentanter ud i kredsene, og vi skal hjælpe til fra hovedstyrelsen og sekretariatet i Danmarks Lærerforening, så vi i fællesskab får støttet op om deres arbejde derude. Det er vi så også i gang med i et samarbejde i hele organisationen. Og hurtigst muligt her efter jul forventer vi for eksempel, at vi kan afholde webinarer eller på anden måde online møder for tillidsrepræsentanter og jer i kredsen i relation til A20. De møder vil heller ikke kunne stå alene. Det vil stadigvæk være nødvendigt, at I følger op lokalt og løbende i forhold til tillidsrepræsentanterne. Men svaret på, om vi er gearet til fremtiden, er meget tæt på ja. I hvert fald, hvis vi skal vurdere om vi er gearet til situationen lige nu og til den umiddelbare fremtid. Men det er også kendetegnende for os i Danmarks Lærerforening, at vi vil det hele, og at der ikke er noget af det vigtige arbejde, som vi laver, som vi synes, vi kan droppe eller nedprioritere. Og det er faktisk en udfordring, for der er nogle vilkår for vores arbejde, som vi ikke selv er herover, som kommer ud i fremtiden. Vi skal nemlig kunne gøre det her med færre økonomiske midler, fordi elevtallet er vigende. Og dermed betyder det færre lærerstillinger og færre kontingentindtægter på sigt. Vi gør jo, hvad vi kan for at bevare indtægterne. Vi sætter gang i rekrutterings- og fastholdelseskampagne, og lærermilliarden, som den kaldes, skal bruges på lærerstillinger. Men vi er altså nødt til at kunne prioritere og fortsat have øje på, om vi er rigtigt organiseret i vores arbejde, og om opgaverne ligger de rigtige steder osv. Det er baggrunden for, at hovedstyrelsen kommer med det oplæg, vi kommer med her til kongressen. Som I kan se, så lægger hovedstyrelsen ikke op til, at vi tager beslutninger om strukturelle ændringer. Vi lægger i stedet op til, at vi etablerer et fælles fokus for den videre udvikling af organisationen. Et fælles fokus, som vi samtidig beslutter os for at hjælpes ad med at nå. For vi ved, at der er forskellige vilkår forskellige steder i landet for at leve op til de forventninger, vi har til hinanden. Det fælles fokus, det er, ifølge vedtagelsen, som vi lægger frem, at styrke mulighederne for lokal politisk interessevaretagelse. For som vi skriver i forslaget til vedtagelse, så mener vi, at, og jeg citerer, flere komplekse opgaver med øget krav til lokale handlinger fordrer, at organisationen styrker mulighederne for lokal politisk interessevaretagelse. Citat slut. Hvad er politisk interessevaretagelse? Ja, det er faktisk temmelig bredt i den forståelse, som vi bruger her i vedtagelsen, og lidt omfattende. Det er beskrevet i tredje afsnit i vedtagelsen, hvor der står, at det er målet, at alle kredse skal kunne udøve politisk indflydelse i kommunerne, forestå kompetenceudvikling af tillidsrepræsentanter, deltage i foreningens samlede politik og strategiudvikling, involvere medlemmerne og støtte tillidsrepræsentantens arbejde hermed. Citat slut. Alle kredse skal kunne prioritere det arbejde højt, og den samlede organisation skal understøtte, at alle kan det. Derudover skal vi også som samlet forening fortsat kunne fastholde og styrke foreningens serviceydelser over for medlemmerne. Det er sådan set kernen i det, som kongresvedtagelsen handler om. Hvad så med baggrundspapirerne, som ligger til den her kongres, hvor der for eksempel sættes krav og forventninger op ala et helt årsværk i hver kreds til politisk interessevaretagelse.
Ja, baggrundspapirerne, de udgør jo resultatet af den opgave, kongressen i 2019 gav hovedstyrelsen. Og hvis vi beslutter vedtagelsen her på kongressen, så vil den videre udvikling blandt andet foregå på baggrund af det dokument, der hedder krav og forventninger til sagsbehandling og politisk arbejde. Det er ikke en tjekliste eller eksamenskrav eller læringsmål eller noget i den stil. Det er, de kommer til at fungere som en del af baggrunden for den videre udvikling. Og det fælles fokus, som vi sætter, er det, der er beskrevet i forslag til vedtagelse. Og som beskrevet i samme vedtagelse, vil vi hjælpe sad med at nå det. Vi har hørt kritik i perioden herop til kongressen om, at vi ikke kommer med forslag til mere gennemgribende strukturelle forandringer i organisationen. Og vi har også i hovedstyrelsen hørt de klare signaler om, at vi skulle tage ansvaret på os som ledelse og komme med klare bud. Men som jeg sagde i indledningen, så er Danmarks Lærerforening samlet set tæt på at være gearet godt til fremtiden. Og derfor lægger vi altså med kongresvedtagelsen op til en fortsat proces, så hvor vi bygger videre på de styrker, vi har, som er dialog og samarbejde. Og vi gør det med udgangspunkt i et fælles ønske om, at vi er så godt organiseret som muligt i forhold til at kunne tjene medlemmernes interesser også i fremtiden. Hver gang vi fra hovedstyrelsens side sætter krav op til jer ude i kredsen og i de forpligtende kredssamarbejder, så er der en finger, der peger fremad, og tre, der peger bagud, og det er vi udmærket bevidst om. Så derfor er afslutningen på kongresvedtagelsen også formuleret, som den er, hvor vi lægger op til, at hovedstyrelse og forpligtende kredssamarbejder sammen skal drøfte, hvordan de prioriterede opgaver skal løftes. Er der for eksempel brug for et tættere samarbejde om nogle af opgaverne? Er der brug for, at nogle af opgaverne overtages centralt? Vi vil fortsætte arbejde med at afdække, hvilke konkrete opgaver, der kan samles centralt, så I får mulighed for at prioritere den brede politiske interessevaretagelse i kredsene. Og vi vil sørge for, at vi har et billede af behovet for kompetenceudvikling, og at der er de rigtige rammer for det. Jeg forventer, at vi helt konkret vil gøre det sådan, at repræsentanter fra hovedstyrelsen sammen med sekretariatsmedarbejdere kommer ud, eller at vi holder møder online og drøfter jeres muligheder og udfordringer med at holde det fokus, vi lægger her i vedtagelsen, så vi kan lægge planer for, hvordan det kan lykkes alle steder. Vi vil også se videre på de særligt udfordrede områder med meget lave medlemstal og store eller isolerede geografiske områder, og se, om vi kan drage nogle erfaringer for den samlede organisation, når vi laver planer for at løse de særlige udfordringer, der er her. Så alt i alt, så lægger vi op til, at vi fortsætter med løbende at tjekke, om vi er gearet, og at vi gør det sammen. Nu med et prioriteret fokus på det, vi kalder politisk interessevaretagelse. Jeg glæder mig rigtig meget til det arbejde og til den videre dialog med jer. Tak for ordet.